Så boys, i dag skal vi lave review på Fido D3 Pro Mini. Kommer med 14 tom hjul foran og bagved. Om bagved har vi 250 watt motor, 36 volt. Her har vi tandhjulet og pedalerne, som også kan foldes til, når man skal folde cyklen helt sammen. Her har vi controllerboksen, hvor man kan oplade cyklen. Her. Og man har en kill switch, hvor man kan tænde og slukke cyklen. Her har vi displayet, som man tænder ved at trykke på den her knap. Holder den inde. Så får man farvedisplay, hvor man kan se, hvor meget batteri man har, og hvad for en køremåde man er i. Man har Eco, Sport og Turbo. Og hvis man dobbeltklikker den her knap, så skifter den til kilometer i timen. Igen, miles power. Og så hvis man så også dobbeltklikker den her knap her, så tænder lyset. Vi har på den her, det kan man pege op, det man kan pege ned. Man kan også kigge for eksempel her, hvor langt man har kørt, og hvor lang tid man har kørt, gennemsnitlig fart, og hvor mange kilometer eller miles man har kørt i alt. Ved at trykke på mode-knappen her. Så har den også et dythorn, det låser sådan her. Det er sådan her, man folder Fido D3 Pro Mini. Min ven David, han demonstrerer lige her. Så du starter med at folde sædet ned. Og det gør man altså ved at løsne den her, så man kan trække sædet ned. Sådan her man folder pedalerne. Trykker den der ind, og så skubber du op. Så kommer vi til, hvordan man folder styret. Du starter med at løsne den her lige her. Og så skubber du styret ned. Kommer vi til, hvordan man rent faktisk folder styret ned. Du starter med at tage den her ned. Og så tager du den ned. Skubber styret ned. Nu er Fidoen helt foldet og klar til at smide ind i bagagerum. Eller om bag sin autocamper. Fidoen kommer altså også i to farver. Den sorte og den hvide. Og så har de også lige lanceret en ny Urban Edition, hvor den kommer med riser bar, så hvis man er lidt højere, så er den mere terræn. Laver vi lige en lille ride test på Fidoen med gashåndtaget, som er begrænset til 6 km i timen. Som I kan se, så trækker den forholdsvis godt, og den trækker op til lige omkring de der 25 km i timen. Bremserne er også fantastiske for skivebremser.